jeg hedder Trine, og jeg skal vise dig, hvordan du laver din Pango-Bonita-drik til, når du skal ud på din kontrolvagt. Det første, du skal starte med at gøre, det er, at du skal købe isterninger i butikken, du skal købe lime, og du skal købe en pink grape eller pink limonade. Resten er sendt med i kassen. Ellers så skal du bruge en isband til dine isterninger, en tang til at tage dem med, nogle kopper, limes, skærebånd, en rørpind, en kande til at have det i, limepresser, en opmåler, så har du din pink limonade, din Cointreau, som er den, der er i fokus, og så har du noget sugarcane. Og det du starter med at gøre, det er at skære dine limes ud. Du starter med at tage din Cointreau, og så fylder du 2 af de store i, og 1 af de små. Så bliver det 12 cl i alt. Så tager du din sugarcane, og der skal 6 cl i alt. Hvis folk synes, den er alt for sød, kan du også undlade at putte så meget af det her sugarcane i. Pink limonade og fylder i en halv liter i. Så skærer du lige nogle tynde skiver lime til pynt ned i flasken. Og så tager du din limepresser, og så presser du 6 cl lime ned i. Det svarer cirka til 2-3 limes. Så tager du din rørpind, og så rører du lige så stille rundt. Så tager du din kop, putter en meget lille limeskive i. Så tager du en istang og putter i. Bare i koppen, fordi hvis du putter den i kanden, så står den bare og bliver fortyndet. Så hælder du cirka 3-5 cl i koppen. Og værsgo.